godt til at se på alle de lækkerier her. Hold da kæft. Så er det nok sådan, at Jeg tager kaffe på. Er det fyldt nok? Jeg fik sgu også et arbejde. Godt. Laver han? Nej, det går bare med det. Hvad er det over? Okay. Værsgo. Så er det godt her. Lidt kaffe. Over på fodboldskærmen her. Dejligt. Kaffe og fodbold. Ja. Jeg håber godt, at du har haft en rigtig god dag. Det har jeg. Jeg har haft en super god dag. Det er virkelig, virkelig godt for mig på. Jamen, jeg er anderledes. Ja. Så nu må du Det er også meget sjovt, at fodboldlavning kan udvikle sig til... Til direkte indianer til det, ikke? En hudkamp, ja. Det klæder det godt. Nu har jeg også fået ansigtsbehandling i dag. Ja, og det er rigtig godt for huden, ikke? Så du skal lytte på en anden ting. Smart, du ved, du har på